first we fuck bitches, then we get money. First we fuck bitches, then we get money. First we fuck bitches, then we get money. First we. Jeg har fået Bangladesh. Bangladesh? Yes. Nu kom du til Danmark. Din mor er ikke født engang. Den er der. Det er rigtigt. Nå, hvor lang tid har du haft kiosken her? 16-17 år. 16-17 år? Godt nok lang tid. Ja, kan du godt mærke her i butikken, at du ligger tæt på gymnasiet? Hvordan påvirker det butikken? Hvad? Hvordan påvirker det butikken? Gymnasiet, fucking gymnasiet, det kunne være en under tukken. Turister er bedre. Meget bedre turister. Gymnasiet lukker business på mig op. Sommer, hvis lukker gymnasiet lukker, jeg går mig op. Ja. Meget lavere. Jeg skal ikke have den blå. Det var det. Bare den grå. Sorte. Ja, hvis du har sort. Ja, den er hjemme nu. Ja, 30 kroner. Hvordan går sådan en normal hverdag for dig? Ja. Ja, en hverdag. Hvornår møder du og skal? Det er forskelligt. Nogle gange 8, nogle gange halv 8, nogle gange 6, nogle gange 7. Det er meget forskelligt. Det bestemmer du selv? Jeg har ikke nogen åbne tids. Jeg har heller ikke lukket tids. Ja, og så hvor mange piger giver sig gymnasiepiger, jeg skal have? Hvor mange piger, jeg skal have? Hvor mange piger, du skal have? Ja. Hvor mange, du skal have? Jeg håber, du får så mange piger. Mange piger. Ja, har du nogensinde haft held med pigerne her på gymnasiet? Har du nogensinde haft held med pigerne på gymnasiet? Nej, jeg har aldrig. Nej, jeg snakker altid dårligt. Nej, du ikke. Ikke nogen bonbon. Jeg er meget god til at snakke fisse. Han er ham lille, gå nu! Vi er sure! Stop. Så han starter den her computer, og så ligesom ham, den her, han starter der. Så der er det ikke gode politistiske. Nå, og politiet, vi skal ikke ringe til politiet, der kommer og politiet, eller hvad? Ja, nej. Hvad? Nej. Du må ikke gå og se ind. Nej, kun her. Nej, nej. Det er helt i orden. Er du nogensinde blevet udsat for røveri, eller? Jo, jeg var dengang starter det her mange gange. Dengang glas, ja. Også er den. Ja. Jeg har tabt 200 eller halvandet. Dengang var jeg starter. Dengang var jeg ligger glas her og det. Hvis du bliver udsat for et røveri, hvad gør du i sådan en situation? Jeg har nu alarm, alt muligt. Alarm og politi, vi har også. Jeg tror, vi har også kamera inde i Bangladesh. Bangladesh-mennesker også siger, hvad laver du her? Du har ikke nogen fat eller sådan noget. Der er ikke noget forsvar, vel? Jeg har kniv. Men 7-Eleven forlærer dum. Du kan se det der. Du kan se det forlærer dum. Købe 25 kroner der og en. Du kan få 2 for 25. Og den her koster 20, du får 30 kroner. Alle varerne er 6, 7, 10 kroner forskelligt, men det er ikke min noget. Jeg har set folk om masser af folk 7-Eleven. Vi har 200.000 omsætning, 4.000 kroner. Hvad med, når fristaden ligger her om hjørnet, kan du komme der? Ja, det gist, den er arbejdet. Alle er lukket. Hvis ikke i kisten, så er lukket. Også, hvorfor giver gymnasiet ikke så meget? Det er fordi, de kun køber smøger. Og smøger og en kroner slik, mand. Jeg har ikke nogen penge. Det er meget små ting. Det er bedre aften. Meget bedre aften. Ja. Har du arbejdet med andet end kiosk? Jeg har haft en H.M. Nielsen jernfirma. Miskinfirma. Jeg laver noget møbler. Jeg har været 25 år. Jeg har bruger også for firma. Jeg har viseværk. Jeg har nøgler. Firmanøgler. Dengang jeg var ung, jeg arbejdede selv også 16, 18, 19 timer. Hvor mange år var du, da du kom til Danmark? Ja, kommer 73, sidste 73, der kommer. Okay. 73 eller 74.
Hvor gammel var du dengang? 17 år. Hvorfor tog du til Danmark? Ikke spørg alle mulige. Hvor gammel er du? Jeg er 17 år. Ja, men mange, hvor gammel er du nu? Ja. Ja. 58. Jeg tænkte dig at blive i kioskbranchen, eller? Kiosk, den skal lide hele livet. Ja. Mine børn lide hele livet. Hvis jeg holder op, og så barnet ikke bliver. Ja, så dine børn skal overtage. Ja. De er både gratis. Du kan ikke få noget gratis her. Nej, ikke dig. Nej, hvor er jeg handlet så mange år? Hvor er dæmmerne? En sang. Ja, giver du så butikken videre til din søn? Du har kysset med Chanel. Du har kysset med Chanel. Du har kysset med Chanel.